Kan du sige op? Op. Ja, og ned. Ned. Ned, ja. Og op. Op. Hvor op hen? Ned. Kan du knipse? Ned. Kan du knipse med fingrene? Kan du knipse? Ja. Kan du lave dukkeøjne? Dukkeøjne. Yeah. Og hvad siger... Synge en sang, Lulu? Kan du synge en sang? Nena. Ja. Og hvad siger hunden? Mu. Hvad siger hunden? Ah. Nej, det er aben. Hvad siger aben? Mu. Hvad siger tigeren? Au. Hvad siger katten? Au. Ja, det er en abe. Det er en abe. Hvad siger hesten? Bu. Ja. Hvad siger fåret? Ma. Det er en abe. Det er en abe. Hvor er op? Op. Og